Og velkommen. Velkommen til Morgen på TV. Klokken er 20 over 2. Jeg har været i GTA 5 offline, og så har jeg været i GTA online lidt. Og så har jeg lige renskrevet mit budget. Det ligger her med hovedet nedad her, som jeg selvfølgelig ikke vil filme. Og mit YouTube-penge er kommet, og jeg kunne se, at... jeg kunne se alle de beløb, jeg skal betale for februar, nej, for april måned. Så det er rigtig godt her. Så mit afdrag til mit kassekredit falder 150 kroner, ikke 40. Og nu er der faldet ud her. Yes, det er ikke det hele, skal filme der. Yes, men jeg sidder og roder med det her nu her. Man kan faktisk godt lave en ny sæd, fordi min husleje er også stedet 168 kroner. Så udover alt det der ekstra, jeg har, så kan jeg skrive 170 kroner mere. Nej, min boligstøtte der er faldet med over 450. Jeg har lavet ekstra frivilligt for lige efteråret sidste år. I sag i fodretten lavede det her, så min YouTube-penge er faldet over 500. Jeg har købt en Sony-mobil, 150 kroner om måneden. Der skal jeg betale første afdrag nu her. Og så kan jeg skrive 170 kroner på min husleje stiger. Ekstraordinært meget her. 170, så det går altså forkerte vej. Men derfor er jeg blevet nødt til at få min afdrag til min kassekredit ned. Men det er rigtig fint med afdrag, for jeg troede så, at det var kun 75 kroner. Jeg kommer så selvfølgelig, det er 2 gange 75. Jeg har to forskellige kassekredit. Det er fordi, jeg er søvnig her. Så det er 150 kroner. Det er så 306 kroner. Og det indtil videre dækker, det er kun mit mobil afdrag. Men så næste måned, så kan jeg sætte en streg under det der. 170 kroner til min husleje. Ja, så må jeg lave en ny sæden der. Kan skrive boligstøtte. Det er rigtig meget. Min boligstøtte er næsten faldet med over næsten 500 kroner. Det er altså mega dårligt. Det er jo noget, der betyder rigtig mega dårligt. Det der frivillige forlig, det gjorde jeg for at undgå og møde op i fodretten, fordi det var anden gang, var det så tredje gang, de ville kalde i fodretten, de ville nok blive ved. Jeg kunne selvfølgelig bare møde op og sagt, at jeg ingen penge har, men så vil de kalde mig ind igen om 10 år, så vil de blive ved. Det er så tredje gang, de kaldte mig ind, det var 25 år siden. Det var en lejlighed op i Helsingør, som jeg fraflyttede uden at betale sidste huslejestandsættelse som 29-årig. Så det betaler jeg så nu, og der er kommet masser og blevet overdoblet, det blev dobbelt så meget. Jeg skal lade mig skrive det her frivilligt for lige. Yes, det har jeg tænkt mig, at min kassekredit skal dække de der ting her. Når mit afdrag falder, så kan jeg skrive YouTube-penge. Den streger jeg ud til sidst. Sony mobil. 150, det er blevet dækket nu, for det er jo det er 306 kroner. Det er 150 kroner, det kan vi sætte en streg under lige om lidt. Nå, lad os gøre det med en lineal. Og så kan vi skrive husleje. Så det går altså den forkerte vej stadigvæk, selvom jeg har lidt ekstra, så går udgifter går højere den ene vej, end jeg får flere penge, selvom mit kassekredit falder. Selvom mit kassekredit falder med de der 160, det kan slet ikke hamle op med hvad alle de andre ekstra udgifter. Det er hele tiden, jeg får noget ekstra oveni. Det er derfor, jeg har store problemer nu. Men vi kan sætte krølle den her sammen her, den gamle her. Men det er rigtig godt, jeg har 150 kroner ekstra fast for april. Det er ikke så meget nu, men jeg kan ikke mærke det nu, men lige pludselig vil jeg kunne mærke det, for eksempel til maj, hvis jeg har 140 kroner der.
Jamen, så har jeg 400 og cirka 450 kroner. Så har jeg lige pludselig 450 kroner til maj, og hvis det falder med 130 til juni, jamen så har jeg 450 plus 130, det er lige pludselig 570 kroner. Så kan jeg altså begynde at mærke det for juni, juli. Jeg kan ikke mærke det, om jeg har 100 eller 200 kroner mere nu. Det er vildt, jamen, det er mange, mange tusind kroner, jeg har brug for. Det er flere tusind kroner, jeg har brug for hver måned. Men det er det eneste chance, det er det eneste, jeg kan gøre nu. Det er jo simpelthen stopper med at bruge penge på den kasket. Fordi det var på 2.800. Hvis det kan komme ned på 0 kroner, jamen så har jeg jo 2.000. Så klarer jeg mig, og kan jeg godt klare mig der, hvis jeg har 2.000 ekstra. Så det bliver nødt til, at bare det kommer til at tage så langt, kommer til at tage flere hundrede dage der. Men sådan er det at sidde i en gældsfælde. Lad os pakke det her linealer og alt det her crap sammen her. Sådan er det altså at være en gældsfælde. Det var nogle papirer, der skulle med her. Det kan også være, at jeg skal pakke det her sammen, når jeg er alene, fordi det er ikke alting, jeg vil filme. Jeg er træt nu og sådan nogle ting. Men jeg kan lige betale, hvad jeg skal igen her. Mit budget ligger også stadig derinde. Og min YouTube-penge er kommet, men jeg har også betalt noget af min mad. Jeg skylder stadig penge for min mad, jeg har ikke fået betalt det hele. Så jeg har faktisk langt under 1000 kroner tilbage næste måned, så det er mega dårligt. Men jeg kan betale, hvad jeg skal, det er meningen, jeg lige vil have barberet mig, og så først lave det gør så ikke. Jeg laver bare den video nu. Så. Det, så jeg skal også have en ny barberskrab, og sådan en koster altså over 100 kroner. Det koster måske 125 kroner med et blad, og så skal jeg have 5 blade. De koster mindst 150 kroner. Det er altså 270 kroner, jeg skal bruge. Det har jeg ikke råd til hverken, det har jeg ikke råd til næste måned. Og mit sejlklub kom lidt over 1000, det bliver jeg nødt til at afvise nu. Jeg kan ikke betale min sejlklub, det bliver jeg nødt til at forsøge at gøre til min YouTube-penge kommer eller april. Så det er ikke så godt nu, men jeg har lidt ekstra penge på mit kaskredit. Og det er jo masser af mad og sådan noget, så. Jeg har sagt til min gamle mor, at hun skulle stoppe med at købe mere mad, fordi jeg har ikke penge til at betale. Men jeg har masser af mad. Jeg har stort set mad til hele prien. Jeg har masser af pålæg her og brød ned under her. Så med kød her og masser af kød til hele sommer over sommeren her. Så det skal nok gå. Men jeg løber tør for saftevand om en uges tid. Det er der ikke noget at gøre noget ved. Jeg har taget medisterpølse op til i morgen fredag. Så vi laver medisterpølse fredag, lørdag og søndag. Vi skræller alle kartoflerne. Der er lidt over 1,5 kilo her. Der er også en pose hernede. Vi skræller dem i morgen til kartofler til fredag og lørdag. Med brunsovs. Det er desværre det er en 400 grams medister, så det bliver ikke sådan særligt store stykker. Men jeg er mega overvægtet. Det er fint nok. Jeg overlever nok. Og spise medister på 130 gram, så. Og så er der jo rigelige kartofler, så laver jeg halv glas brun sovs fredag og lørdag, så koger noget ris søndag. Ris med ketchup. Yes, og der er jo stadigvæk ris, og jeg har toiletpapir. Køkkenrulle og alt muligt, jeg har sæbe og sådan ting. Masser af toiletpapir, næsten nærmest resten af året der. Pasta og også med sæbe. Der er der også hårshampoo og sådan ting. Og hernede ligger der, ved jeg ikke, 6-7 kilo ris, 7 kilo kartoffelmos. Jeg må til at finde et eller andet at spise, andet det passer, så må jeg lave pastaskruer med et eller andet der. Pastaskruer med ketchup og timian eller et eller andet organo. Et eller andet. Hvad skal jeg spise? De der søndags med 20 poser pastaskruer ud. Så jeg må begynde at spise de der biskuit. Den her baguette ude her, de ikke ligger og bliver gamle. Så jeg er nødt til at tage dem ud til 28. 3.
Den fod, der har smidt to par. Må lægge dem ud her, så jeg kan se dem. Der. Der er også nogle baguetter her, men det er nogen, der holder så lang tid. Ja, det holder sig til 14. august. Så der er 8 pakker her. Og lakridserne, jeg lige spiste sidste lakridser. Der er som et nogle teblade. Jeg gider ikke lige hive den ud der. Det er en lemon te der. Det er ikke noget sådan specielt, jeg kan lide. Jeg ved ikke hvorfor, jeg har det nok noget, min mor købt. Ellers har jeg vist nogle normalt, det må jeg lige sige til jer, det er Earl Grey. Jeg drikker ikke sådan noget mærkeligt lemon sur te. Jeg drikker Earl Grey, jeg mener Earl Grey te. Yes. Men som det ser ud nu, så kan jeg lige betale, hvad jeg skal. Men jeg har langt under 1000 kroner tilbage. Det er ikke særlig godt. Men jeg har så også 6.500 på min kaskredit. Men de penge lader vi bare være der. Fordi ellers så får jeg ikke nogen ekstra penge til mig i måned. Så skal så se bare komme igennem april måned nu, så jeg må bare ligge og klo Netflix og YouTube og spille computer, ligesom jeg har gjort nu. Helt til 1. maj. Jeg vil se nogle videoer om det der Cyberpunk, det nye spil der. Det er en YouTuber, der hedder RGR29. Det er det der Cyberpunk, der kan man også godt se, det er flot. Flot grafit, der er vist, jeg ved ikke hvor mange der er i den playlist her. Der er 38 videoer. Og jeg er på del 3 her. Så det vil jeg se der lidt af. Men man kan godt se, det er en helt anden kvalitet. Tekster og sådan nogle ting. Men jeg har kigget på grafikkort, der er rigtig nok, de er så udsolgt af de der Nvidia GeForce 3060, 3070 og 3080. Også selv de helt dyre der, helt nok, de får os helt op til fra 3000 op til 14.000 kroner. Der er sådan nogle Asus ROG Strix eller andet med 24. De koster 14.000 eller andet, der er sådan en hæftig pris selv, de grafikkort udsolgt. Der er nok på grund af det her spil her kommet her. Cyberpunk, det er flot, så. Men fordi et spil er mega flot, så betyder det altså ikke, at det er måske er særligt sjovt at spille. Det er jo ikke sikkert, det er sådan et spil, som GTA 5 folk gider at spille 10 år. Man kan godt se, de der tekster på GTA 5, de er sådan lidt slidte, og men det er også fordi, jeg har en dårlig computer. Men det er klart, hvis jeg havde en super hurtig computer, kører teksterne i allerhøjeste opløsning på GTA 5. Man kan godt se på menneskerne, figuren, de ligner altså sådan noget, der er lavet 15 år siden. Der er der altså også, er jo 9 år siden GTA 5 kommet. Og i forhold til de her mennesker og deres tøj og sådan nogle ting. Skal vi så lige have en åndssvag annonce? Skal vi ikke annonce om 5 sekunder der? Så skal vi have lyden af. Ja, det er de der åndssvage, swappy annoncer der. Jeg brugte iPhone der. Yes. Ej, det er noget helt andet noget. Ej, kom over nu igen der. Når endnu en annonce der. De der swappy, halløj. Den er lige lukket ind ned der. Nej, det er noget, men det er meget mørkt spil. Det er så meget neonfarvet og sådan noget ting. Men det er sådan, det er meget flottere, det er der. Men fordi et spil er flot, siger, så betyder det så ikke, at det er sjovt at spille. Du kan heller ikke spille det her online her. Og det er jo slet ikke den samme størrelse som i GTA 5 der. Den der Night City der, det er jo ikke på størrelse med Los Santos eller sådan noget, tror jeg. Jeg har ikke været der nu, jeg kommer jo nok heller ikke til i lang tid. Men vi har ikke mere tid, vi har lavet en video kvarter, så jeg har nogle spejlæg, vi har lige 20 sekunder. Jeg kan lave 3-4 spejlæg, det kan vi gøre til min aftensmad. Så 4 spejlæg med, nu vælger jeg lidt af saft, det jeg prøver lige med mine arme her. Der er nogle tomater, men vi har ikke mere tid tilbage. Yes, skal vi stoppe videoen? Vi har 10 sekunder, de så saft, de vælter hele tiden, hver gang jeg rører døren her.
Yes, men jeg kan betale, hvad jeg skal for april måned. Det er det vigtigste. Skal vi bare gemme april, så har jeg 140 kroner mere. Yes, cut. Nej, så har jeg 140 kroner mere til mig til rådighed endnu. Yes, men nu har jeg ikke mere tid.